Inden kriminalfilmen Let om i morgen aften på TV2, hvor Audrey Hepburn viser os rundt i historiske haver fra den italienske renæssance, den franske klassicisme og andre epoker, og det er kl. 20. 20.35 et afsnit af serien om de nye på godset, og så handler det om guldfeber, om en gammel guldgravers skæbne, og om hvordan der nok er flere penge i at sælge myter og drømme om guldet, end i at jagte metallet selv. 21.30. Vi slutter torsdag aften i selskab med den franske kriminalkommissær Navarro. Desværre er der ikke mange Navarroer i virkelighedens verden, de kunne ellers godt have brugt en, i den lille kanadiske by, hvor denne kriminalgyser udspiller sig. En by, hvor alle ved alt om alle, og man skam også kender de skyldige bag et brutalt mord, men herregud, offeret var en indianerpige, så lille byen slutter en tavshedens ring over for politiet. Vi starter lige med et kort resumé.